Når det blev den for ensomt sådan at spacere alene over Afrika, sang den gennem sin snabel, så det klang højere end flere messingorkestre sammen. Den gik en lille omvej i det særlige ærinde at give en stor, bred flodhest smæk. Det var ikke en, den var i familie med, men den opdagede, at den dobbeltfarvede klippekvælerslange ikke havde løjet, da det var, den roste dens nye snabel. Ellers samlede den melonskallerne op, som den havde smidt fra sig på udvejen, og det var en meget ordentlig lille tykhud. En mørk aften kom den hjem til alle sine kager, og den rullede sin snabel sammen og sagde, goddag. De var meget glade for at se den igen alle sammen, og lige med det samme sagde de, kom her og få smæk for din umættelige nysgerrighed. Pyt, sagde elefantungen. I aner vist slet ikke, hvad smæk er alle i, men jeg ved besked, og nu skal jeg lære jer det. Og så rullede den sin snabel